Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag har Lina og min lille søster med. Og vi har været i Storcenteret, så vi vil bare lige lave et hurtigt. Så lad os bare komme i gang. Den første butik vi var i, det var Søsterne Grene. Så ja, det viser vi. Okay, Lina, hun har købt de her ting. Jeg har købt pensler, og så den her, 2 af den her, en af den her, 2 af de her størrelser, og så en af den her. Var det det? Ja. Okay, i Søsterne Grene har jeg købt den her garnrulle og den her garnrulle, og de er sygt bløde. Og så har jeg købt den her, fordi jeg troede, at et eller andet. Og så har jeg købt den her malerbog. Og det var den, jeg troede, at den ikke havde farver i. Men det har den her på siden. Ja. Så derfor købte jeg den her. Så lidt spild af penge. Så er det Filipe. Filipe, hun har ikke købt noget, den er Grene, så nu går vi til Basic og More. Filipe, hun har købt en malerbog i Basic og More. Og den ser sådan her ud. Sådan her. Ja, den er rigtig. Og jeg har egentlig bare købt den samme. Og så var der sådan et sted, hvor man kunne få 10 ting til 10 kroner. Ja. Men det var lidt et. Men hun kom til at købe 11 ting. Så jeg skulle betale 38 kroner. Ja. Men jeg har fået nogle af de her lille stikker. Og så har jeg faktisk fået 5 af dem her, men jeg gav en til de der 2. Og så har jeg fået sådan her. Den her. Og så min yndlings er den. Så ja, det var det, jeg havde købt. Okay, ja. Så er det normalt. Lina, Jeg har købt sådan nogle her negleklistermærker til mine negle. Og det er sådan nogle julemål. Så dem skal jeg på til jul. Nej, og så havde jeg også købt den japanske sodavand. Det smagte Okay. meget dårligt. jeg havde også købt en japansk sodavand, og det var den samme, og den smagte lort. Ja, det skal jeg. Og jeg har købt den her, det er til negle, og det er også jul til jul, man kan tage den. Og så har jeg købt den her lysrød. Ja. Flying Tiger og Panduro. Okay, i Flying Tiger har jeg købt den her til shampoo og balsam og Fordi hun er lige begyndt at gå til svømning. Og ja, fordi det er fjerde i vores svømning. Og jeg har en Panduro, har jeg købt den her maling og den røde maling. Så det er det købt til Panduro. Okay. Jeg har købt Det er de der to. den her Tapper Squishy og det her garn. Og det er Labubu. Eller det ligner i hvert fald. Jeg tror det er en Labubu. De har de samme ører og sådan. Ja, Skriv ned i kommentarerne, om I ved, at det er en Labubu. Ja. Okay, ja. Køb slim. Og vi har sådan blandet dem alle sammen. wow, min har bobler. Vi har sådan blandet dem. Og min ser sådan her ud. Ja. Min den er sådan lille blå farve, men det er jo fordi jeg blandede de to. Hun havde sådan en vandslim. Prøv at høre, det har knis. Ej, det var der ikke. Det er sygt. Så var det også Halloween i går, så det var bare fedt. Nu har vi mega meget slik. Det var bare alt fra vores hold. Ja. Tak fordi I så med.